Her har jeg mit dokument, som jeg gerne vil udskrive, og jeg trykker på skruenøglen, trykker på del og udskriv, og trykker på åbn i et andet program. Her vælger jeg PDF som filtype, og jeg vælger det program, jeg gerne vil åbne min fil i. Og det skal være i iCap Mobile, så jeg vælger åbn i iCap Mobile. Her skriver jeg i adressefeltet print .skolevdi.local. Og her skal jeg indtaste mit Unilogin. Når det er gjort, så kommer man hen og skal vælge den fil, man gerne vil have printet ud, så derfor trykker jeg på Select File. Og her vælger jeg en fil, det er den, der hedder Den virkelig gode opgave, og trykker på næste. Her kommer der så en boks frem, hvor jeg kan vælge, hvilken printer jeg gerne vil printe ud fra, og jeg vælger her Krogsagervej fællesrum. Og min fil er ved at blive printet nu.